Det er en lidt speciel oplevelse at komme inden fra Danmarks oprindelige nulpunkt. Men her i midten af Rundetårn ligger faktisk det sted, som blev valgt som udgangspunkt, dengang vi i 1760'erne skulle have et nyt Danmarkskort. Thomas Bugger herindefra stod som direktør for denne her opmåling af Danmark, og han valgte lige præcis 0,0 i sit kort som midten af tårnet. Thomas Bugge havde som medhjælp en matematiker fra Norge, der hed Kasper Wessel. Og derudover skulle der uddannes en masse landmålere, som kunne mylde ud over landskabet og måle vinklerne imellem landsbyer, mellem kirker, mellem skove osv. Så man på grundlag af alle de her tal kunne lave et nøjagtigt kort. I 1779 udgav Thomas Bugge så en bog om, hvordan man gjorde, og den bog ser man her. Prøv at lægge mærke til den lodrette og den vandrette koordinatakse, de krydser præcis hinanden i Rundetårn, Danmarks nulpunkt. Så er der ud over landskabet en hel masse store trekanter. Det var selvfølgelig ikke nok, når man skulle lave et nøjagtigt kort, men det er de primære trekanter. Senere hen blev de så underinddelt i mindre trekanter, så man fik alle mulige retninger og afstande noteret op. Man startede i København, og så ud man så langsomt igennem landet. Det var en kæmpe opgave. Det her instrument, som vi herinde kalder Bugges kvadrant, blev så konstrueret i 1776 for at finde ud af, hvor præcis Rundetårn lå i forhold til resten af verden, så Danmarkskortet kunne blive anbragt på det rigtige sted på jordkloden. Der mangler et par kikkerter på den. Der er siddet en kikkert heroppe for oven, som man har kunnet justere ind efter horisonten, og så har der været en anden kikkert, der kunne dreje omkring det her punkt, og man har så kunnet måle højden af forskellige himmellegemer, og ved at gøre det tilstrækkeligt mange gange, kan man så finde ud af Danmarks eller Rundetårns nøjagtige beliggenhed. Det her, det er godt nok et navigationsinstrument. Derfor er den lidt mindre end den ekstrømske cirkel, som man brugte til landmåling. Men i princippet er det stort set det samme. Man ser igennem en lille kikkert efter et punkt langt væk. Så kigger man igennem samme kikkert efter et punkt også langt væk, men i en anden retning. Og det kigger man på ved at lyset fra det andet punkt kommer ind, rammer et spejl, rammer et andet spejl og ryger ind i kikkerten. Når så de to billeder, for eksempel af to kirketårne, falder overens, så vil man herude kunne aflæse, hvor langt der er imellem dem. For mange er det måske lidt underligt, at astronomi, stjernekiggeri og landmåling hænger sammen. Men se, jorden det er en stor kugle. Den drejer rundt om sig selv. Her på jorden har vi et gitter, som vi bruger til at fastlægge forskellige tings beliggenhed, nemlig længde og breddegrader. Ude på himmelkuglen, der har vi jo tilsvarende gitter til at fastlægge, hvor stjernerne ses. Og når jorden så drejer rundt, ja, så kommer en stjernes beliggenhed, tidspunktet, retningen, vi ser stjernen i, og hvor man er inde på jorden til at hænge sammen. Der var der altid været en tæt forbindelse mellem astronomi og landmåling.